You wait for a long time? Yes. Der er vist noget galt her. Hvor er der, Pelle? Lukas! Hej. Kigger du lige ind et øjeblik? Hvad er det, der er sket? Ja, det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri på dage, ikke? Så kan vi få det her på plads sådan stille og roligt. Hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Vi har desværre anledning til at tro, at der er sket grænseoverskridende adfærd imod. Du skal ikke høre på, hvad de siger. Jeg kender min lille pige, og hun lyver ikke. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Hvad laver I her? Hvad sker der? Hjem igen, Lukas. Du kan ikke få noget her. Jeg har ret til at købe ind her. Jeg kan godt gå og se. Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke? Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. Hvis du rører sig ved en lille datter... Sindssygt eller hvad? Så får du en kugle i panden. You are not a sick person, are you? Helvede, du har ikke gjort noget. Hvorfor lå du min far? Hvad er det, du forestiller, der er sket? Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Vil du sige noget til mig? Hvor er det helt byen, der har hørt på dig, mand?